Jessica. Hvad laver du, Jessica? Hvor skal du hen? Jeg skal på legeplads. Nå. Og jeg er født efter dig. Hvor skal du hen? Jeg er født efter dig. Morbror. Masha, hvad laver du? Kan du ikke se det? Barnet står vist og bare rundt. Du kører, løber, stopper med Jessica. Wow, det var langt godt. Ja. Vi skal nok hygge os, Jessica. Vi skal have en god dag i dag. Jo. Og næste gang, når der er solskin næste gang, skal vi til Emily.